Fuck, Mads. Den her video, den er optaget til dig. Det er godt, at du synes, at det er fucked. Jeg er lige så lige kommet hjem med den. Prøv at se her. Den ser du gjort lige før. Ja, kan du se? Kan du fucking se det, Mads? Den var vildere lige før. Se her, se. Kan du se? Den pincher efter mig. Kan du fucking se det, Mads? Kan du se? Allerede. Jeg har lige så lige fået den fucking hjem, mand. Jeg har lige puttet den i sit nye bur. Den er allerede, se, den er allerede kampklar og bevæger sig, mand, lige ude i kulden. What the fuck? Se, den sætter sig klar til at angribe nu, for den kan se kamera. What the fuck? Nice.